alle sammen. Jeg vil nu vise nogle lokaler rundt på skolen, og vi kan blandt andet starte med E5, eller mediefagslokalet, hvor vi sidder og redigerer blandt andet video, som vi ser her. Herinde, det ser sådan ud, hvor vi har vores computer, hvor vi redigerer videoer. Vi har blandt andet green screen, hvor man kan lave alle mulige skøre, fise ballade. Og... Hey, og så vil vi lige vise vores musiklokale. Her er så musiklokalet, og der laver vi praktisk undervisning, spiller musik, og i andet lokale ved siden af, der laver vi teoretisk undervisning. Bonjour, je suis dans un local français, et ici nous parlons français. Hola, estamos en una de las aulas de español de la escuela. Aquí tenemos español. Hallo, hier sind wir in einem unserer Deutschräume, wo wir Deutsch sprechen. Det her det er så vores e-lokaler, som er et auditorium, hvor vi også skal have undervisning. Det kan være dansk eller nogle af de andre fag, hvor man sidder lidt mere skråt. Og de er også super gode. Ja, super gode til, hvis man har for eksempel foredrag eller skal se film i timen. Især film. Ja, især film, så er det luksus at være i de her lokaler. Og der har vi også det store lærred her. Ja, det store lærred heroppe. Nu står vi så i en af science-lokalerne, som blandt andet bliver brugt til bioteknologi og biologiundervisning. Og det er blandt andet her, vi så laver vores forsøg, hvis man har kemi eller fysik eller biotek eller lige. Yes. Der har vi så vores kolber og meget mere. Hej, og velkommen til BG's billedkunstlokale. Det er her, hvor alle de kreative elever på BG kan få lov til at udfolde sig kreativt. Præcis ligesom de vil. Vi har et væld af muligheder for, at man kan udfolde sig kreativt. Der er masser af maling, som er til fri afbenyttelse. Der er noget dejligt kridt, som man bare kan bruge lige, når man har lyst til. Det er faktisk sådan, så her på BG, der er det ikke kun i timerne, man får lov til at lave malerier. Nej, du kan også gøre det, hvis nu du har et mellemmodul eller en fritime. Så kan du komme herned og lave dit maleri færdigt.